Nicki Topgaard, Simon Langhoff, vi har kendt hinanden i rigtig, rigtig mange år, faktisk siden 2015. Det er længe. Og derfor så har vi taget en masse billeder sammen, fordi det gør man jo. Det er hyggeligt at have billeder og minder og ting. Så derfor så tænkte vi, det kunne være sjovt at lave sådan en lille serie, hvor at vi skulle prøve at gætte, hvor de billeder, vi har taget, er fra. Ja, vi har sløret noget fra billederne. Lige præcis. Og så skal vi så gætte tingen, der er, eller hvor vi er, eller hvad vi laver, eller whatever. Lige præcis. Det bliver spændende. Ja, så den her gang, der er det dig, der er i den varme stol. Du skal finde ud af, hvor du er henne, eller hvor vi er henne. Og så hvis I vil have en ny video, ligesom den her, bare hvor det er mig, der skal gætte på Nis kanal, så kan I jo skrive det i en kommentar nedenunder. Jeg glæder mig til at se, hvad du har fundet ud af. Ja, her der sidder du på en stol med et kamera og ser sådan lidt nedtrykt ud. Hvor tror du, du er henne der? Det er min stol, den har jeg derhjemme. Og de der sko har jeg ikke haft siden 2018. Hvad laver vi der? Jeg ved godt, det er fra M-Hitten, den første, hvor vi sidder på marken. Er det det? Jeg kan kun kende det. Ja, men det er også fordi, jeg kan se lidt udenom kameraet. Der er noget himmel der, og så er der noget græs der. Så det, der det er den der picker, vi lavede på marken der. Er det det gæt? Ja. Du har helt ret. Du sidder på en mark, på en stol. Og tage nedtrykt ud. Fuck, det er også et underligt billede. Ja, som man jo gør. I kan lige få lov til at se den lille hurtige sekvens fra videoen her. Jeg er altså sulten. Ej, vi skal da også lige dele billeder en dag. Det, sådan et billede skal jeg da også have. Ja, jamen det var bare et billede, jeg lavede til Instagram. Det ser lidt sørgeligt ud. Ja. Så var helt det. Alene at lave YouTube på en mark. Jeg er hjemløs også. Nå, men den fik du rigtigt så. Ja. Bravo, det vil vi godt lide. Så må vi se, om du er lige så god til den næste. Den har vi her. Hvad holder du der? Ej, det var ikke så lang tid siden. Det var det din spy-video der, jeg vil holde. Det er billedet af mig selv. Billedet af dig selv? Ja, eller sådan en stor papfigur af mig selv. Er det dit endelige gæt? Jamen, det er, ja, fordi det er rigtigt. Nej, det er billedet af mig. Nej, det er rigtigt. Det er din egen papfigur, som du står og holder der. Vi kigger på det næste billede. Her der står vi et eller andet sted sammen. Du poser, og jeg siger... Jeg skal lige kigge på dine solbriller der. Hvad vi kan se der? Lige når vi står på en parkeringsplads, umiddelbart. Jeg kan også se noget asfalt der. Ja, hvad kan du sige? Det er et specifikt sted. Det er ikke bare en parkeringsplads. Nu snyder jeg igen lige med solbrillerne. Jeg kan se nogle bænke, der godt kunne være på nordisk film. Så jeg siger nordisk film. Er det gæt? Ja. Det var da pisse i det. Hvorfor kan du se det? Nu har jeg arbejdet der i 5 år. Ja, du har set de bænke der. Ja. Og den farve. Jamen er det rigtigt? Det var ikke bare en parkeringsplads. Det var, da vi var til møde på Blu-ray. Og det er derfor, jeg siger shh. Fordi der sker hemmelige ting og sager. Ja. Så husk at købe den, eller nej, den er udsolgt nu. Så lige meget. Det kan I ikke. Nej. I må vente på en version 2. Jeg håber, I fik den. Ja. Den næste er en video. Spændende. Den kommer her. Du står lige nu her og puster på noget. Hvad puster du på? Puster jeg? Du puster der. Jo, jeg kan vel godt regne det ud. Det var til X-Men-sketchen, da jeg skulle sætte ild til en grillkylling. Ja. Jamen, lad os se, om det er rigtigt. Det er rigtigt. Det var virkelig svært at få flammer i den der kylling der, men det lykkedes da. Ja, og så da du først fik flammer i, så kunne du ikke slukke det igen. Nå. Nå, jeg er ved at prøve at slukke den der. Ja, jeg kan bare huske, at du blev ved med bare at stå og puste. Og puste, og puste, og skete ikke en skid. Det blev en fed scene. Her kommer klip. Så er kyllingen færdig. Jeg synes, du er sådan lidt irriterende god til det her. Men vi må se, om du kan fortsætte den her road. Du har vel kun fået ét. Har du fået alle rigtigt? Ja, det tror jeg. Lad os kigge på den næste. Det er også der står og har det i... Jamen, det er jo en af mine favoritbilleder fra ferien jo. Er det det? Ja, ja. Der står vi i Valley of the Gods lige oppe der. I klippen der. Det var lige slutningen på dagen, hvor jeg lige ville have nogle billeder. Ja. Fordi jeg har dem jo også selv også. Jeg har ellers prøvet at grade den lille smule. Ikke lige så varm, som det var. Fordi, så var det tydeligt, hvor vi var henne. Ja, en fed lokation. Ja, og det er et fedt billede. Også bare fordi andre mennesker, de vil jo tage et billede sådan et sted, der, hvor de står og ser pæne ud, ikke? Og finde den bedste måde at stå på, ikke? Og vi gør noget helt andet. Jeg ved ikke engang, har vi overhovedet postet det billede der? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Det var bare et billede til os selv, agtigt. I hvert fald meget. Det er sådan der, vi skal stå til meetups, når folk vil have at tage billede. Ja. Sådan. Vi kan også bare lave 2 papfigurer, hvor vi står sådan der. Ja. I butikkerne, det er da også meget pænt. Det er jo reklame for vores eget merch i hvert fald. Så. Skal vi se sådan det ud på papfigurerne? Ja, det kan det andet. Man prøver at forestille dig, barn der står og siger, det er min yndlings-youtuber. Og så ser man bare sådan derude. Ham der, er det din yndlings-youtuber? Ja. Ja, han er mega god. Det er rigtig god ud. Nå, nu vil jeg se på noget andet. Ja, okay. Du kan få lov til at se på det her. Ikke at det bliver bedre. Fanden. Vi sidder ved et bord, vi er sikkert ude at spise eller sådan noget. Hvor spiser vi? Hvad er det, jeg lærer at lave med mine hænder der? Eller, du har fjernet et eller andet, jeg har i et glas cola eller sådan noget. Jeg har fjernet noget på dine hænder. Ja, jeg kan ikke huske, hvor vi er. Hvor er vi, Nicky? Altså, har du også fjernet noget på min t-shirt? Ja. Min topgård-logo, du har fjernet eller sådan noget? Hvorfor det? Jeg skal ikke gætte. Hvor er vi henne? Du bliver nødt til at vi er tit ude at spise. Hvor er vi henne at spise? Du kan godt regne, at det var bord. Men hvor er vi? Ja, vi er nok på Jensens Bøfhus. Det er der, vi spiser mest. Sådan er vi det? I gennemsnit en gang om ugen, ikke? Så, okay. Ja, det tror jeg. Nu hjælper jeg dig lidt.
Hvorfor skulle jeg fjerne en gaffel fra din hånd? Hvad kunne du ellers sidde med i hænderne? Altså, den der hånd? Nej. Nederste? Der er ikke noget, der er ikke noget i den hånd. Der er noget i den hånd. Vi spiser sgu da ikke andre steder end Jensens bøfhus. Nej, ellers så er der sushien, men der gider du ikke at spise. Der spiser jeg med alle andre. Ja, undtagen mig. Så de gætter Jensens bøfhus, eller hvad? Hvad skulle jeg have? Mikrofon? En fisk? Hvad er det gæt? Har bare en torske i hånden? Hvad er det gæt? Det kan være din håndmåde. Jeg holder faktisk lidt spisepind-agtig. Nå. Ja, nu tror jeg pludselig, det er spisepinde alligevel, fordi jeg synes, jeg holder lidt, som om at det er spisepinde. Ja. Hvad er det gæt? Hvor er vi henne? Du har 5 sekunder til at gætte 5. Ja, så er vi på sushien oppe i Fredensborg. Det er bedste gæt. Okay. Er det endelig gæt? Ja. Du har ret. Øj, fedt. Det var spisepinde. Det var spisepinde, og det er derfor, du har fjernet mit topgård-logo. Ja, fordi det så var ind over, altså, ja, ja. Så fjerner vi bare det hele. Det ser sgu da meget lækkert ud. Ja. Men du har vel ikke spist noget af det der? Nej, jeg har ikke spist det der. Det var dit. Er det bare mig, der har fået alt det der? Ja. Nå? Du er en sulten mand. Hvad holder du her? Det er fandme et godt spørgsmål. Hvad fanden er vi ved at filme der? Er det piloterne eller noget? Pick-up eller noget? Vi filmer et eller andet ude i køkkenet, ikke? Ja. Kan det være en green screen? Har jeg grønt skær op af mig? Det synes jeg ikke rigtigt, jeg har. Det ved jeg sgu da ikke, hvad fanden jeg skulle holde. Hvad holder jeg, der er så langt? Går jeg bare med bræt? Ja. Nej, det var også noget med højde på. Jeg kan lige se et eller andet i titlen der. Hvad er det der? Ah, det kunne godt være noget green screen. Er det lige endelig igen? Ja, jeg tror, det er green screen. Ja, ja. Så det er din green screen. Og det er faktisk fra en video, hvor jeg optog, hvordan man foldede den der sammen. For det vil du gerne vise mig, fordi det kan jeg ikke finde ud af. Ah, ja. Og det er piloterne, vi vil lave. Ja, det er det. Men irriterende, at den lige blev afsløret i top. Ja, det synes jeg lige afslørede den lidt. Det der problem med dig, det er, at du ser for meget i detaljer, som jeg ikke lægger mærke til, at jeg har gjort. Lad os se videre. Nu kommer der en video til. Spændende. Hvad laver du her? Jeg er ved at save en sofa i stykker. Til hvad? Til den der sketch om Alita, den hedder en vild 3D-oplevelse eller sådan noget. Ekstrem 3D-oplevelse hedder den. Det er rigtigt. Du sad i en sofa, ja. Som man jo gør. Og det er faktisk kun fordi, jeg kunne kende køleskabet i baggrunden, så. Var det? Den skal du også okay. Den skal du også sløre. Hvis vi laver en til på min video, ikke? Altså jeg kommer til at roast dig ud, så er det kun dig og ikke noget andet i billedet, fordi du kan kende alle steder åbenbart. Der har du vel også været i 7 år? Nej, det har jeg ikke. Vi findede på en skole i Gur, hvor min mor har arbejdet mange år, og min søster arbejder der stadig. Og jeg kan bare kende lokalerne, fordi jeg har filmet andre ting der. Så det var køleskabene, der afslørede det? Ja, det var det faktisk. Ej, hvor irriterende. Fordi det er fra køkkenet der. Hvad holder du her? Der er vi på Chow i hvert fald, restauranten i Fredensborg. Og hvad skulle jeg holde? Jeg spiser altid pizza der. Og hvad et stykke pizza? Men det ville også være underligt at holde sådan der. Prøv at se, hvordan du episk du ser ud i ansigtet. Det er meget sejt. Nu har jeg gættet alle de andre ting, så det ville være pinligt, ikke? Ja. Så en ske. En ske? Ja. Det er dit gæt? Ja. Nej, det var kniv. Okay, desværre. Var det tæt på? Hvorfor holder jeg den sådan? Skal jeg fortælle dig, hvorfor du holder den sådan der? Ja. Det var fordi, da vi lavede på Hogwarts, der ville vi have lavet merch. Og så ham, som skulle tegne vores billeder, der ville vi gerne vise, hvordan vi skulle stå på billedet. Så derfor så er det din tryllestav, okay. Det du holder, ikke? Ja, ja. Og så skulle vi stå og se sådan episk ud, ikke? Okay, godt så. Det er det, vi laver der. Fordi det er et totalt underligt billede i så fald. Kan du ikke lige poste med en kniv? Det vil være sjovt. Ja, så har vi et nyt billede. Jamen, spændende. Vi går videre. Spændende med. Nu kan du ikke se noget som helst. Nej. Nu er der helt tom. Jeg kan sgu da ikke gætte, hvad fuck jeg laver bare sådan der, men jeg ligner, jeg poser til noget meetup eller et eller andet. Altså, hvorfor skulle jeg ellers stå sådan der? Så det vil være det bedste. Så gætter jeg bare på, det er vores meetup i Helsingborggade. Okay. Det er ikke rigtigt. Det var ellers en god dag. Ah, okay. Blu-ray cover. Det var vores photoshoot til vores Blu-ray. Lige præcis. Jeg troede faktisk, at du vil få det afsløret på dit post, fordi det er sådan meget det, som... Ah, der kunne du godt lige have givet mig bare en lille smule af det hvide med, eller et eller andet. Så du bare sagde, jeg kan kende den hvide farve og nuancen, og den, det er det samme, det er det rum der. Ved du hvad, du får bare et billede næste gang af dit øre. Hvad laver du, og hvor er du? Ja, og hvad hører du? Du skal gætte, hvad du hører ud fra et billede. Okay. Det er fra samme dag som kniven. Ja. Du har fået din pizza. Det kunne kun være et glas cola. Du ser forelsket ud. Ja, hvad skulle jeg ellers kigge forelsket over, ud over en cola? Det er en cola. Okay. Hvad hvis jeg fortæller dig, at det er noget, jeg holder? Du kan se min hånd dernede. Noget, du holder? Ja. Jeg kan ikke se, hvad der skulle være. En cola? Ja. Er det igen? Ja, det er en cola. Jeg har gættet det. Ja. Jeg giver dig en blomst. Okay, ja. En plastikblomst, ja. Tror jeg. Du tænker, åh, plastik, fedt. Ja. Fedt? Jamen, var det den første, du fik forkert? Ja, nej, der var vist mere, ikke? Nej, det var Blu-ray cover, du heller ikke fik rigtigt. Ja, også det. Det er rigtigt, ja. Du er dårlig. Ja. Ja. Der er ikke flere. Det var interessant. Nå, det var interessant. Ja, der var en masse ting, og du uhyggeligt nok kunne du genkende mange af tingene. Ja. På møblerne bagfra, eller bagi. Der er vel rigelige billeder til et afsnit 33 og 34, ja, ikke? Ja, det tænker jeg. Så hvis I vil have 40 afsnit til, så se I bare til. Jeg var underholdt. Ja, jeg synes også, det var meget hyggeligt. Også da jeg skulle sidde og finde billederne, det er jo en masse minder, som man har liggende. Ikke? Hvis I kunne lide den her video, så smid kæmpe så like. Husk at tjekke Nicky ud. I kender ham godt. Vi kender ham. I kender mig. Inden vi slutter, ikke? Ja. Så har jeg en gave til dig. Hvorfor har du en gave til dig?
Nu får jeg en nøje på. Jeg er lige væk. Lige et minut. Okay. Hvad sker der, Nie? Du laver mystiske ting om bagi. Skal du bare se. Jeg har en lille julegave til dig. En julegave? En forsinket julegave, eller en fremtidig julegave. Ja, det er spændende. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Fuck, hvor fedt, man. Det er jo os, da vi var på, hvad hedder det? Frilandsmuseet. Frilandsmuseet. Og jeg står i min fine, dejlige kjole og er rigtig, rigtig glad for min opgave. Vi fik taget et virkelig fedt billede, som også ligger på min Instagram. Hvor det ser ud, som om vi er i 1800-tallet og en perfekt udsigt, og du har et flot kostyme på. Ja. Så det synes jeg skulle i en guldramme, og så har jeg gradet det ned, så det ligner et gammelt billede fra 1800-tallet. Fra 1857. Ja, så det er vores... Topgård og Langhoff, 1857. Ja. Hvad hedder de så? Ja, det ved jeg ikke. Jeg gad ikke at skrive fornavn på. Jamen tak, det er jeg glad for. Det skal også hænge. Ja, det kan jo hænge med alle dine andre mærkelige ting. Ja. Nå, men tak skal du have. Ja, så lidt. Det er jeg glad for. Det var fedt. En fed gave, som jeg ikke lige havde forventet. Så blev det alligevel en god jul i år. Det var sådan set det for denne gang. Hold øje på Nikkes kanal, fordi vi tænker, vi laver sådan en her igen. Mm. På Nikkes kanal, hvor jeg skal gætte. Så ja, indtil vi ses næste gang. Vi ses. Navnet er Simon. Hej.